Hej alle sammen, velkommen til den her video, og velkommen tilbage til min kanal. I traditionens tro, så har jeg i dag tænkt mig at lave en, hvad jeg har fået i julegave, video og 2021. Jeg har seriøst lavet de her videoer, siden jeg startede på YouTube. Jeg vil lige linke en playliste op i kortet. Altså, det er faktisk nogle af mine yndlingsvideoer at se på YouTube. Jeg synes, jeg får så meget inspiration af det. Jeg er typen, der bruger ønskeskyen, og derfor så igennem et helt år samler jeg ligesom ind, hvad jeg godt kunne tænke mig at ønske mig i første sige julegave. Så derfor tænker jeg, at jeg vil dele i dag med jer, hvad jeg har fået til jul. Jeg er så glad for alle de gaver, jeg har fået. Jeg er glad for alle de gaver, jeg har givet. Jeg elsker seriøst at give gaver til min familie. Og det skal selvfølgelig sige til den her video ikke er lavet for at prale. Jeg føler lidt, at man skal sige, jeg kunne egentlig bare godt tænke mig at vise jer, hvad jeg har fået, og give jer måske forhåbentlig noget inspiration. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal komme i gang med den her video. Jeg tænkte egentlig, at jeg vil vise jer, hvad jeg har fået af mit arbejde i julegave. Vi plejer for det meste at få sådan et gavekort, hvor man selv kan gå ind og vælge, og i år, der har jeg simpelthen valgt det her sæt, som indeholdte en powerbank, og så indeholdte sådan et par trådløse høretelefoner. Og det var egentlig den største grund til, at jeg valgte det, fordi jeg ejer ikke sådan nogle høretelefoner. Jeg ejer kun de små, man sætter i øret. Og jeg synes, de er ret gode, når man skal træne, og når det er lidt koldt udenfor. Og så fulgte der altså også den her taske med til høretelefonerne. Men det er nok kun de her to ting, jeg virkelig kommer til at bruge. Så derfor så er det her sådan et sæt, jeg tænkte, er noget, jeg ikke generelt lige selv tænkte, jeg vil ønske mig, men er noget, som virkelig, virkelig er nyttigt, og jeg er ret sikker på, at jeg bliver mega glad for. På mit arbejde, der har vi også noget nisseven, hvor at vi trækker et navn, og så giver vi hver især en gave, inden det ligesom er jul, for at ønske hinanden god jul. Og af min nisseven har jeg simpelthen fået de her juleskåle, som er inden for det gamle apotek. De er så fine. Ser altså sådan her ud, og jeg tænker, at de vil være perfekte til næste jul og proppe nogle julesnacks i. Eller hvis man på et eller andet tidspunkt selv skal holde noget julefrokost eller jul. Så de er altså så søde. Jeg synes virkelig, at det var en god gave. Og den anden ting, jeg fik, var altså den her Merry Christmas Cup, hvor der er noget black tea, som er sådan en magical of Christmas. Og så er der altså også en lille ske med. Jeg synes simpelthen, at det her det er så sødt og mega kreativt fundet på. Altså, jeg var lidt typen, der selv havde købt sådan en kur med noget vin og chokolade i, fordi jeg var lidt i last minute. Så det her synes jeg var mega nice fundet på. Jeg kommer ikke til at fortælle direkte, hvor alle mine gaver er fra, hvem der har givet dem, men jeg holder jo jul hos min mors familie og hos min fars side af familien, og derfor er jeg endt ud med at få tre nissehuer. Jeg ønskede mig både Kai Boysen nissehuer og Spring Copenhagen til alle de trædyr, jeg har i mit hjem. Og jeg vidste nemlig ikke, at Spring Copenhagen selv havde lavet en, så den vil jeg godt ønske mig og er mega fedt. Man planter altså også et træ, når man køber noget. Det er så nice. Men jeg har også fået en lille Kai Boysen. Den hedder faktisk Mini og så en lille. Og det er altså perfekt, fordi ja, det kan jeg altid bruge. Og det er noget, jeg faktisk har haft på min ønskeliste de fleste år til jul, fordi jeg ønsker mig tit trædyr af familiemedlemmer, for jeg synes, det er ret fint at kunne kigge tilbage til. Den her fik jeg det her år til jul, og den her fik jeg der. Og derfor så skal de selvfølgelig have nissehuer på, når det bliver jul. Samtidig med det er det også en god gave, hvis man lige mangler et lille beløb. Så det her, det er jeg mega glad for. Jeg har simpelthen også fået det her sæt, og det fik jeg faktisk af min lille søster, hvilket var sindssygt sødt af hende. Hun købte det her klinik gavesæt, og hvis der er noget, jeg synes er en mega god julegave, så er det altså gavesæt. Det kan man altid bruge, og i det her følger der en mascara med en creme. Og så er jeg lidt i tvivl, om det er en decideret eyeliner, eller den er til øjenbrynene. Men mega fed julegave, er jeg så glad for, at hun havde lyst til at købe en julegave til mig i år. Det synes jeg er mega sødt af hende. Så har jeg simpelthen også fået de her sugerør, som jo er genanvendelige sugerør. Der er 6 styks, og det her det er af glas, og de er ret gode til sådan nogle små glas til cocktail. Samtidig så de er altså forskellige farver, jeg synes det er så nice. Men så har jeg også fået en, som ligesom er metalsugerør i de længere, der er også 6 styks i. Jeg synes det her var en mega god gave, det var ikke noget jeg ønskede mig, men er 100% noget jeg altid kigger på, når jeg er ude. Så jeg synes det var et mega godt ønske, og jeg er mega glad for at have fået dem. Så har jeg altså også fået de her små julekugler af min søster, og dem er jo perfekte, især fordi jeg er ærligt talt typen, der meget sjældent køber julepynt. Så dem her tænker jeg helt klart, at jeg skal bruge på mit fake plante juletræ næste år. Så det er altså bare perfekt. Så har jeg simpelthen også fået det her Matas fodpleje sæt, som er ekstra plejende uden parfume. Som sagt, synes jeg gaveæster er en mega god gave at give til nogen til jul. Det var heller ikke noget, jeg havde ønsket mig, men hvis der er noget, mine fødder virkelig godt kunne bruge, så det er en kæmpe plejning, især i de kolde tider. Så jeg synes faktisk, det er mega nice at have fået det her. Samtidig med det, så synes jeg, at Matas produkter er sindssygt lækre. Så har jeg altså også fået denne her, som er sådan en, man sætter på sin vask, og så kan man ligesom proppe klude ned i sin opvaskebørste og vaske sæbemiddel, og så kan den ligesom hænge på vasken.
vasken. Det er faktisk mega smart. Jeg har simpelthen fået et par øreringe fra Månesten. Jeg havde ønsket mig nogle specifikke øreringe. Desværre har vi så fundet ud af efterfølgende, at det er nogen, der har været sådan limited edition. Så de har dem desværre ikke mere. Det er selvfølgelig lidt øv, for jeg synes, de var så fine. Men derfor har jeg altså fået disse her af min moster. Jeg vil sige, jeg synes faktisk, at de er sindssygt fine. De er også fra Månestens nye kollektion. De har også den fineste indpakning, så dem er jeg faktisk ret glad for. Jeg synes virkelig, virkelig, de er fine og ligner faktisk ikke noget, jeg har i forvejen, så det er mega excited. Endnu et smykke, som jeg har ønsket mig inden fra NML, er simpelthen den her mega overdrevet fine halskæde. Den er i guld, og så har den nogle små farvede perler hele vejen rundt. Jeg har også ønsket mig det her i armbånd. Jeg synes simpelthen, det er så hjernedødt fint, og jeg glæder mig så meget til at få den på. Jeg elsker at ønske mig smykker, især i julegave eller fødselsdagsgave. Så det her, det var bare mega perfekt. Jeg er så glad for det, og glæder mig virkelig til at få det på. Men jeg er virkelig, virkelig glad for den. Jeg synes, den er så fin. Jeg kan slet mærke på min julegave, at mine både søskende og kusiner er hjertedødt kreativ hvert år til jul. Jeg har fået en lyserød giraf, som jeg kan stå, der er lavet af perler. Jeg har simpelthen fået et par hjemmelavede øreringe. Min kusine er begyndt at lave sin egen ørering, og det er simpelthen så cute. Jeg synes, det er så fint, hun har lavet øreringe til næsten alle, og jeg synes godt nok, der var mange af dem, der var så fine. Og jeg fik altså et par med nogle små blomster. Virkelig, virkelig cute. Kan I se, hvad det her? Det er altså YouTube-logoet. Det har altså også fået min kusine. Mega, mega cute. Og en lille ring. Så fik jeg selvfølgelig også et billede af dem begge to, som man kan indsætte i rammer. Så har jeg også fået den her tallerken. Og jeg tænker måske lidt, at det kunne ligne, at det også var YouTubers trekant, der var lige derinde i midten. Og til sidst, der har jeg altså fået det her billede, som er mega fint. Det forestiller ligesom sådan et ansigt. Altså, jeg ville ønske, at jeg havde lyst til at være så kreativ, fordi jeg synes godt nok, at man kan lave så mange fine ting. Jeg har også fået to gavekort. Jeg har fået et gavekort til Fies, og jeg har fået et gavekort til Matas. Jeg var simpelthen så heldig at være typen, der har fået to Kai Boysen-aber. Jeg havde ønsket mig den her julegave, og bruger selvfølgelig ønskeskyen, men der var nogen, der ikke havde set, at den var reserveret, så derfor så har jeg altså fået to styks af dem. Heldigvis er der byttemærke på, så jeg tænker selvfølgelig, at jeg skal have byttet den ene, men det er jo ret smart, fordi jeg også har fået en nissehue til, så den skal selvfølgelig have nissehue på næste år. Jeg har randomly af mine forældre fået denne her, som er sådan et tæppe, som kan varme en. Jeg havde aldrig nogensinde hørt eller set på det her før, men jeg snakker og brokker mig måske rimelig tit over, at jeg fryser mega meget i min lejlighed, og begge mine radiator står altså på 6 døgnet rundt. Så derfor så jeg glæder mig ret meget til at se, om det her det fungerer. Det kunne da være mega lækkert, hvis det kunne give mig noget varme, så det glæder mig mega meget til at afprøve. Det er ret spændende, synes jeg. Jeg har også fået endnu trædyr-typen. Jeg har simpelthen fået morbjørnen inden for Spring Copenhagen, og jeg har seriøst selv været med ud at købe den her. Min mor og jeg var på et lager selv for Spring Copenhagen, og der købte vi jo altså begge to babybjørnen. Og så nåede hun lige at få fingrene i den her, inden de var væk. Jeg var en lille smule ked af det over, at jeg ikke havde været lidt hurtigere, for jeg ville mega godt have haft en. Og det fik jeg så, fordi den var så til mig i julegave. Så den har jeg altså fået, og den er så cute. Den skal op og stå ved siden af min babybjørn. Jeg skal simpelthen sammen med min mor ind og se Pretty Woman i Tivoli næste år, som jeg glæder mig så meget til. Jeg har faktisk selv været inde og kigge på de her billetter, for jeg kunne godt tænke mig at have givet min mor en oplevelse. Så at hun har været lidt hurtigere og smartere end mig, det synes jeg er så fint. Jeg glæder mig så meget, og jeg elsker decideret at få oplevelser i julegave. Jeg synes simpelthen, det er så hyggeligt. Noget jeg også har ønsket mig, som jeg er mega excited over, at jeg har fået, som måske er sådan lidt random, det er simpelthen, at jeg har fået de her Ice Cube genanvendelige, vil jeg nok kalde dem. Det er nemlig sådan nogle, man propper i fryseren, og så ligesom sætter dem ned i sin drink, og så ligesom kan bruge dem igen og igen og igen. Jeg har set dem her i bane og har overvejet at købe dem så mange gange, men jeg tænkte egentlig, det var et ret godt ønske at sætte på. Så nu har jeg altså fået dem, og det er jeg mega excited over. Jeg synes, det er pisse smart. Den sidste gave, jeg har at vise jer i dag, er simpelthen, at jeg har fået det her duftelys inden for H&M Home. Jeg havde faktisk ønsket mig nogle viskestykker, som jeg så fandt ud af, at bare har været udsolgt all over. Så derfor så fik jeg altså det her lys i stedet for, og det har jeg faktisk ikke noget imod, fordi det dufter hjernedødt godt. Og hvis der er noget, jeg elsker for det første, så dufter lys. Og så synes jeg generelt, at H&M Homes duftelys er så hjernedød lækre. Så det her, det gør mig ingenting. Jeg synes simpelthen, det er så fint, det er så lækkert, det dufter så godt. Jeg er mega glad for, at jeg fik det. Og jeg glemte, at jeg fik også et billede af mig og min søster for hendes konfirmation. I sådan et polaroid kamera. Det skal op og hænge. Jeg har faktisk også begge to hængende på min opslagstavle. Men det skal hænge et eller andet sted. Det er så cute. Men det var altså alle de gaver, jeg har fået i julegave og 2021. Jeg håber virkelig, I har nydt den her video og måske kunne få noget inspiration. Det kunne være mega fedt, hvis I havde lyst til at dele det bedste, I har fået julegave lige ned under kommentarfeltet. Jeg kunne sindssygt godt tænke mig at høre også for selv måske at få noget inspiration til næste år. Hvis du ikke abonnerer på min kanal i forvejen, vil det gøre mig mega glad, hvis du har lyst til at trykke lige ned under og blive en del af familien. Ellers så ses vi altså bare i mit næste video. Hej hej!